din lille bitch. Oj, hvad skete der lige? Wait, oj, nice! Hvad sker der? Hvad skal vi? Like there's no tomorrow. We can on the night. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Halløj alle sammen, og velkommen til Peter Plysbanden. Og i dag, der spiller jeg Star Wars Battlefront sammen med min ven David. Hej igen. Og vi har valgt at spille 1 mod 1 Hero vs Villains, så det er en epic Luke Skywalker mod Darth Vader battle det her. Jedi skills til at komme op af det her fantasy-bjerg. Sådan der. Ej, du er helt weak. Hvor er du henne? Der. Stand back. Væk med dig. Hvorfor fuck har du blot lysvej? Jeg styrer til det. Skal du fordi jeg er på the good side. Hvad fanden sker der? Taber, fader. Hvad? Jeg er stok. Haha. Return to the dark side. Kom her. Nice. Der. Au. Nej, kom nu. Fuck you. Det var en fuck you, så. Kom nu for helvede. Er du bange, eller hvad? Jeg fik dig. Nej. Vi fik hinanden. Det sker ikke, det der. Det sker ikke. Hey, jeg rent. Hvad? Yes. Jeg fik dig først. Hvad? Jeg fik dig først. Det så ikke godt, guys. Han døde først. Skal vi tage Jedi igen, eller hvad? Nej, vi tager Marksman. Okay, jeg har sådan 2 marksmen og bare glemt det. Jeg tager han solo. Jeg tager Boba Fett. Fuck dig, det er jo mega snyd. Alle dine andre heroes, de er meget bedre end mine. Ja, hvis jeg også havde Season Pass, så havde jeg 2 andre med det. Det er jo pisse sygt. Altså, du har jetpack og raketter, jeg har en hånd. Jeg har jetpack, en der skyder med ild, og så din far. Ja, hvordan kan det være fair? Det står bare der. Jeg er klar til ham. Okay. Okay. Han har også fået snitøj på ham. Alright! Jihad! Nå, for helvede. Okay, Andreas. Get fuck. Jihad! Hvad vil du så gøre, hvis vi er nede i Ice Caves? Det er ikke, jeg vil bare flyves. Alligevel. Woo! Hvor er du henne? Hvor er du? Hvor kommer og finde mig? Hvorfor fuck? X-Wing? Hvad? Det var X-Wing. Upsi, det var ikke smart. Dammit, det kunne jeg gjort bedre. Hvordan tager han mod i first person? Det kan jeg. Der var du. Det kører på. Kom her. Jeg kan knuse det. Flamethrower. Hvad fanden er det? What the fuck, du skader? Nej, kom tilbage. Jeg er ikke færdig med dig. Jo, du er. Det var så low. Kom her. Du kan ikke gemme dig for evigt. Lille bitch. Dø! Nej! Væk dig! Hvordan? Jeg fik et chok. Den sad. 2-0. Okay, den sidste. Så tager jeg Leia, så tager du Emperor Palpatine. Okay? Det er 100% fair. Wow. Hvordan fuck kan det ikke være fandt det der? Hvordan skadede du så meget lige pludselig? Det var det fordi jeg havde Rapid Fire. Nå, jo, det er rigtigt. Jeg havde Rapid Fire, og jeg havde den der, hvor jeg lavede et kæmpe skud. Du ved. Hvis jeg havde en knap inden, så kunne jeg charge og lave sådan en kæmpe blast. George! Og så løb jeg hen mod dig i skulderskub. Det gjorde du ikke. Det var ret fedt. Ramte ikke. Det gør vi. Øj! Okay, jeg har det samme tøj på. Hun har altid sådan et tøj på, så... Jeg er de gamle mand med en sort kappe. Det siger jeg. Det er Emperor Palpatine. Tjek hende her ting. Hvad kan hun? Også en form for rapid fire, og så kan hun lægge sådan livdæmmelser. Heal sig selv, smart. Og så har hun skjold. Hvor er du henne?
Ja. Hej Et så. sted, hvor du ikke kan finde mig. Jeg er lige her! Shit, mand. Hvad? Kan jeg ikke skyde igennem mit eget skjold? Det går nok lort. Okay. Kom nu, giv mig et liv. God, bitch! Det var totalt unfair, det der. Det var gotcha, Du bitch! kunne bare stå og bruge stød, altså. Hallo? Meget. Zap! To. Nå, er det Jedi? Ja. Og for nu af, så kan vi bare til random, hvis der. Skal vi ikke? Okay. Så kan vi bare tage, som vi har lyst. Du tager garanteret bare fedt. Jeg vidste det. Jeg kan vide, om det kommer til at hjælpe dig. Jeg kan jo blokere skud, det ved du godt, ikke? Nej, du kan ikke blokere missiler. Så må jeg bare undvige, men jeg kan hoppe højt. Har vi inde og set den nye film, det? Eller lidt ny nu. Hvad er det for en film, du taler om? Jeg mener den nye Star Wars film. 7'eren? Ja, Ja. har jeg også. Godt nok noget tid siden nu, men altså. Ja, det var sidste år. Hvor fanden kan jeg gå på det her? Lucky, what do? You shall die! Okay, jeg tager bare afsted Du her, så vi kan gøre noget. Charlotte! Wow! Okay. Ah! Ej, så kommer jeg ikke der. What do? I warn you Lucky! not to underestimate my powers. Bo. Og du skal tage dit lysfør ned, Luke, for helvede. Let go of your hate. Burn, baby, Det er der burn! markerer ild. Åh, for satan! Close enough! Væk med dig! Ja, det kan Lige jeg væk. Hey, Lucky, what Desuden the? er jeg sådan den hurtigste i hele spillet. Der kan bare spurte. Dejlig liv. Hvor? Der er mere liv herovre. Haha. Så må jeg falder for den. Au! Au! Bare den her vej. Se om det der er det liv. Det er det egentlig ikke. Nu har jeg lige så meget som da jeg startede. Fantastisk. What the Lucky? Bare kom. Lucky. Jeg har Jedi-kræfter! Jeg kommer og kvæler dig i I morgen. warn you not to underestimate my powers. I warn you not to underestimate my powers. Oh, fuck! Shoo! Dobbelt combo. Hvad siger du lige til det, var? Jeg siger... Au! Hvem vil lyst til at spille nu? Ja, det er jo lige det. Er du klar? Bille, mig for tætte skibet går til området. Så kan til at være Darth Vader. Okay, fint nok. Det her, Du det skal her, simpelthen- Hvad? det her, det er easy win. Du skal simpelthen have en afgørelse for at svække ham sidste gang. Der var en af de store. Ej! Kan du huske det? Du stak jetpack mellem benene. Au egentlig. Kan du ikke huske det? Du blev bange. Au, det vil egentlig gøre ondt. Det var sgu da en tale mod. Det ved jeg godt med Det var halen stat. med ben. Da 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 da. Da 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 da. Jeg har ikke tænkt mig at kæmpe på det der. Det gik ikke særlig godt sidst. You may have found, but you can never take me. Ah! Charge virker ikke. Never get relaxed. Jeg skal lige over for satan. Ja! Hvad Lige vil du præcis. gøre? Bare jetpacken vil virke. Hvad vil du gøre? Ingenting, faktisk. Ja. Nå. Da da da.
Gammel mand mod ung mand. Øh, Altså i dag så er Skywalker sådan også gammel, og ham den anden der, han er garanteret død. Altså, stadig. jeg er en gammel mand med røde øjne. Sådan helt grå. Ja, det er på grund af, at jeg stødede mig selv. Ja, du gør det selv stød. Det er også rigtigt, det kan jeg godt huske. Det er filmen, Ja, i 3 år. Ja. Jeg gik lige i stødet. Okay. Der var skattet ud til en Emperor kebab. Nej. Flyvehop mod flyvehop. Hvem flyvehopper mod den bedste? Jeg tror det er dig, fordi jeg sutter til. Ah! Yeah, Obi-Wan warned me about you. Kom nu. Du kan kun bruge short range attacks. Hallo! Bliver du af? Ej. Kan det absorbere dit stød egentlig? Nej, du bare healer dig selv, bitch. Det får du betalt. Ah, this is for overtaking my father. Ah, use the force. Ej. Hej der, hvor er du? Nede i lille bitch. Lad være med Yeah! en skid, når du bare sådan står der. Nu står jeg bare på vores sted på mig. Jeg er bare sådan, jeg prøver at støde dig, men jeg kan ikke. Med jamen, 5 kills, 2 deaths. Du fik 2 kills og 5 deaths. Giver sig selv, men altså. Den første runde, det var også unfair. Hvorfor? Du bruger kun Darth Vader 1 gang. Det var ret dumt. 2 gange. Okay, 2. Du misbrugte ham. Jeg vil ikke at bruge ham nok. Lad os prøve en gang til, så kan jeg være venlig den her gang. Yay! Hvad det hjælper. Ja, Det er jeg sikker på, det gør. jeg går med Hanzo. Se, nu er jeg villains. Ah, den bane den er også sjov nok. Ja, den Der var... tror jeg har en stor fordel. Nej, det har jeg. Og den her del skal du bare klippe. Power of the dark side. No! No! Hvis jeg så kan vinde over sådan her, ikke også? Det kunne være mega sjovt. Så dræber jeg dig. Det kunne være så sjovt. Så dræber jeg dig. Det gør du ikke, hvis jeg har dræbt dig. Ja, okay. Jeg kan ikke have der går så langt, før man starter. David, syng en Star Wars melodi imens. Det var bare slet ikke rigtigt. Jesus Christ, man. Okay, imponerende. Okay. Skal vi lave et bet? Skal vi lave et live betting? Er klar? I kan bet på os. Skriv hvem I tror der vinder i kommentarerne. Nej, fordi der er nok ikke nogen der ser lige nu. Nu! Det er fejl. Skriv hvem I hæppede på i kommentarerne. 100% Og om mig. I bedst kan lide The Dark Side eller The Light Side. Skriv det i kommentarerne, guys. Det var fedt. The dark side er slet ikke racist. Og hvis I liker eller subscriber, så er det endnu federe. Så ja, det må jeg også gerne. Okay, hvordan fungerer han her? Han her, det kan jeg ikke se. Ham her. Charge! Jeg skal lige finde ud af det her først. Prøv lige. Kom ud på fokus. Skal ikke. Okay, sådan der. Og bruger jetpack. Og sådan skyder jeg, og det er stadig jetpacken. Og bazookaen. Sig bare, er det her ikke bazookaen, hva'? Er det der? Smukt. Got you a hit. Hit. For helvede. Damn, my dog's barking. That's not good. It's never good. Damn, it's the mailman. Den onde postman er ude for dør.
Hvordan på det? Jeg blev distraheret, David, det er snyd. Så lad være med det der. Ah, Så lad være med at kalde på posten anfører. Uliv! jeg var så liv. Nej, jeg vil have dem først. Du skal Det når ikke ikke. hen til livene. Nej! David. Hvor fanden blev jeg? Flamethrower is operational. What the fuck? Why doesn't it shoot? Han er lort lige nu. Kom, din lille bitch. Nej, jeg falder ned i døden. Shit, det er Jihad! fuck. Det suttede det der. Ekstra XP! Nederen, mand. Suttede. Det var bare... Nå. Prøv igen. Kan du det tjappe? What? The power of the dark side. Mit tunge røg til mikrofonen. Slamo. Okay. Nu er Darth Vader, og den her gang der er det Darth Vader, der bliver styret af den OP. Ikke for noget af det. Jeg kommer efter. Lad os lige høre, hvad han siger. Prøv at vente. Your defeat is inevitable. Ikke det. Hey Danny! Sig det nu. Hvorfor siger du Fuck det? you. Nå. Nå, fint nok. Så er der så dræbe dig. Eller... Det der er Hey også Danny, det bye Danny. Okay, det er også en combo. Nu bitch. Jeg har altid været skuffet over dig, Sønneke. Jeg har altid været super skuffet. Hvad vil du gøre deroppe? Distance. Boom! Hvad siger du til det, var? Gider du? For sat! Det giver jeg fandme ikke det der. Lad mig Måske hvis du angreb, så vil jeg lige hjælpe. Ej. Au for satan, det kan jeg slet ikke. Se Okay, her. okay, du kommer der en ny. Hvor er du? Jeg kan komme op. I'm bad at flying. What? Monkey boy! Where are you, monkey boy? Der var du. Så du godt. Hvor blev du af? Kom ned til fatter og kæmpe. For helvede, Danny! Ned ad klippen! Ned ad klippen! Fald ned! Fald ned! Fald ned! Ja! Ja! Smukt! At du ikke skal få ned, så er jeg bare sådan... Nej, Danny! Nej! Hvad? Genialt! Okay, nu giver jeg lige en chance, fordi han er ret dårlig. Kan du overhovedet se, hvem jeg tager? Ja, nu kan jeg. Ej, du tager også en dårlig en. Gør nok. Ej, hende er hun er fucking OP. Kommer vi på, om man kan finde ud af at spille hende. Det kunne jeg ikke. Der er tit, hvor jeg spiller det her, så har jeg fået en her 5 gange i træk. Ja, det kan jeg godt huske. Det er tider. Fuck, jeg er rich. Jeg er rich quittet bare til sidst. Okay. Stuart. Da, da, da. Jeg er hende, der har alt for meget tøj på. Det vil du garanteret ikke sige, hvis det var ham her, så ville du gerne have, at han havde meget tøj på. Og hun har så meget tøj på. Jeg elsker, han går sådan der. Okay, jeg kan godt bruge et langt lyn. Det er vist også det. Der er bitch! Yeah, what you gonna do, huh? What you gonna do? You can't run away from the dark side. Hvad vil du skyde mig her, var? Jeg kan ikke crouch, hvorfor kan Kejseren ikke crouch? Kejseren. Du er ikke den eneste, der kan lave liv. Nej, du står bare og healer dig selv, din... Lad os spille. Ej, lad være med det der. Hej så.
Voldtægt! Hvem sad den der? Au. So much power. Det var voldtægt, det der. Kæft, han sad, mand. Det skulle da med stød. Jeg kan egentlig ikke tage... Kunne du også mærke kemien mellem os? Ja, det kunne jeg kraftigt. Han gjorde næs. Okay, nu får du en lille chance for at komme igen. Så kan jeg få en lille chance for at Så tog han så. Nej! Det var sjovt. Nej! Fuck. Over hvad? Jeg skal nok hævne mig. Jeg får min hævn. Jeg troede altså ikke, han troede, han var så god. Jeg er ham, der ligner 100% Indiana Jones. Det er fordi, han også spiller Indiana Jones, man. I know. Nå, okay. Ellers har der også bare været nederen. Jeg er Indiana Jones, bare i en helt anden verden. Ja, præcis. Du kan ikke høre noget. Better watch out, beach. I got you. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Ej, ild, det skader godt nok ikke særlig meget på dig, mand. Det var da sindssygt. No mercy. Hey, hey, hey! Can a man reload today? Just for you. Ah! Life! Ah, that's good. Ej! Oh yes, I did. Hvor er du henne? Hvor er you, man? Er du bange eller hvad? Jeg troede du godt kunne nakke mig. Ah, det kan du også. Aha! Boom! Wow, det skadede godt, mand. Det skadede ikke en skid. Nej, du går efter health, gør du ikke også? Ej! Ja. Mit health. Det lyser, jeg kan ikke se det. Hvad er det? Here you go. Wow, jeg er low nu. Ah, eller jeg mener, jeg har masser af liv. Du skal ikke angribe det. Du kan se mig. Ah, det kan godt blive det her. Jeg er sikker på, at han er rigtig god, hvis man sammenligner ham med sådan kloner og sådan noget. Men han er åbenbart rent dårligt, hvis man sammenligner ham med andre helte. Det vidste jeg så ikke. Anede jeg ikke. Okay, nu skal jeg ikke bare stå i det. Hvor jeg tager han. Ah! Ah! Missil! Ah, dø! Og jeg har lidt som om det ikke virker. Du ved. Bare en lille smule. Ah, fuck! Sniped you igen. Nederen. As last Jeg time. skal bare aldrig spille på mig fat igen. Jeg kan godt lide at snipe dig igen. Det er virkelig lort. Okay, jeg føler, at du aldrig fik en chance for at få en rigtig Jedi-duel med mig. Så det synes jeg lige, jeg vil give dig. Jeg runnede bare, det var en... Du var så dårlig, det var sådan, jeg kastede mit sværd efter dig og kvælte dig. Det er bare sådan, nej fader, lad være. Du skulle have gået imod mig i stedet for. Nej, det er Du var meget sjovere. mere aggressiv, Luke Skywalker. Jeg synes, det er meget sjovere at troll. Okay, men så vinder man ikke. Det ved jeg godt, men du er stadigvæk sjov. Jeg kan ikke troll, jeg kan kun gå. Jeg kan faktisk godt løbe. Jeg lunder. Der er på en, han kan lunde. Kom bare så lunde. Nej. Fader, jeg kommer efter dig. Hallo? Jeg kommer efter din mor. It's me. You have Ah. brought this on Jeg kan det samme trick som dig, motherfucker. Hut, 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 hut. Hut, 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 hut. your Fuck dig, fader. Hvor er du? Jeg skal lige have den her herovre. Og din
bitch. Oj, hvad skete der lige? Oj, nice! Hvad sker der? Together we can rule Hvad skal vi? his father and Hvad son. skete der? Hvad vandt det der? What? Fader, lad være! I have Hvorfor siger du det? Det er dig, der er ved at vinde. Lad Lad mig vinde! Ja! Nej, mit svær! Mit svær! Væk fra mig! Kom nu! Jeg har det næsten! Nej! Nej! Gardi! Jeg var så tæt på. Det er nødt til at prøve igen. Det var bare epic. Jeg tør ikke igen. Jeg er nødt til lige at... Ej, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal gøre. Det var ret lort. Jeg var så tæt på. Jeg skulle bare kaste mit sværd efter dig en gang til, så havde jeg dig. Det ved du godt, ikke? Men jeg var bare sådan, nej, jeg gider dig ikke, bare for sjov. Du løb hen til mig. Nej, men jeg prøvede at komme væk fra dig. bare væk fra sjov, der hvor du begyndte at blive low. Ja. Og så er der bare, og så var jeg begyndt at blive low, så var jeg bare, nu må jeg hellere ind det her. Ej, du var så tæt på. Skal vi have Kentucky Fried Han Solo? Jeg tror vi skal. Og det tror jeg ikke. You better watch out. Da. Who wants some? Hvor fuck er du? Nå, der. I'm not intimidated. Hvad prøver du på? Skadede jeg da ikke lige der? Jeg er faktisk tæt på at nakke dig. Hvis jeg kunne komme lidt tættere på dig der, så havde jeg nakket dig. Jeg stod bare der. Jeg var så tæt på. Altså det var jeg jo faktisk. Hold op. Hvad gør jeg nu? Oh yeah! Daddy versus son. You better be sauce. You better be dead. Okay. I will, Så du vil sige, det er bedst ud af 3, eller hvad? I will destroy you from the earth's surface. Ej, det lyder mere som noget Carlsen kunne sige. Men bedst ud af 3, så tager vi en igen bagefter. Kan vi godt. På grund af, jeg vinder højst sandsynligt den her. Nå, okay. Nu skal det være så kæmpe på. Ja. nu kom. Daddy, jeg kommer efter dig. Hello? Your struggling is useless. It's your son. Jeg tror det er, hvis vi begge to bruger vores kombi mod hinanden samtidig, så får vi ud i sådan en epic duel. Jeg tror det er sådan det fungerer. Hvordan går det, David? Skal du lige have noget liv? Den næste måde du kan vinde på, tydeligvis. Feel the power of the dark side. Kom her! Oh. Lille bitch! Nej, jeg ramte dig ikke. Det er sådan en bangebuks, du er. Du tager bare alt livet. Jeg har ikke fået noget som helst liv. Prøv lige at tænke over. Oh shit. Fail. Hvor meget liv har du? 29. 29. Yeah, back off, daddy. Der er ikke plads til at back off i den her verden. Jeg har ikke plads til en søn og en datter på samme tid. Der er ikke plads til en far og en søn, tror jeg du mener. Nej, han har også en datter. Ja, det ved jeg godt. Jeg sidder fast mellem de her, sådan der. Fuck, han kan ikke hoppe særlig langt. Han kun hopper op. Han hopper kun op. Wow, David, der er ikke flere lifehacks. Du må se sandheden i øjnene og bare dø. David, kom her, bitch. Nej! Little bitch. Ja! Ej! Og du var så sikker på, at du ville vinde mig. Der brugte også din combo til at starte med. Ja. Jeg brugte ikke nogen combo. Jo, du kastede dit sværd, og så brugte du magi på mig, og så... Eller ikke magi. Ikke magi, men altså.
The Source. Okay, det er tydeligvis min winning champ, det her. Nu bliver det spændende. Skal du gå efter alt livet igen? Prøv at tænk på det. Jeg vandt sidste gang, selvom du tog begge liv. Det er ikke så godt, hva'? Bare rolig. Jeg skal... Desuden så brugte du din mandskab. Jeg angreb, du forsvarede dig. Daddy, jeg skal nok få det her. Du er tydeligvis angrebstypen, og jeg er forsvarstypen, for jeg kan ikke flytte mig lige så hurtigt, som du kan. Ja, jeg er bare sådan... Okay, jeg er blevet lov. Så er mit hoved meget sejere end dit. Du er smørhår, og jeg har sådan en kæmpe stor hjelm. Meget sejere. Jeg er smørhår med grønne Your øjne. defeat is inevitable. Feel Da. side. Feel the power of the dark Dogs. Hvad du gør, hva'? Little bitch. There is no defeat. Hey, jeg forsvarer mig lige mod det. Hvordan virker det så? These traitors must be made to pay. What the fuck? Øj, det kører for mig, mand. Against the power of the Force. Hvordan fuck skadte du så meget? Jeg brugte bare en combo, og jeg ramte med den. Daddy, vent lige. Your weakness is your undoing. Kom her, så jeg kan cut. Ej, Jeg fik dig. Hver gang. hvordan? Det skal altså sådan 30 HP. Du skal bare bruge dit force dash. Kom. Okay. Kom nu, David. Det er ligesom i LoL, jeg er så aggressiv. Det er helt sindssygt. Find din indre Jedi. Prøv at finde din indre Jedi, ikke din indre abekat, eller hvad det der er, skal lyde som. Det lyder bare mærkeligt. Hold kæft. Hvad er det, du skal lyde som, mand? Det ved jeg ikke. Blanding af A-Boys og Super. Eller bare mig. Of the dark side. Godt sagt. Desuden kommer du altid hen til mig. Har du tænkt på, at det måske ikke er sådan en god idé? Ja, okay. Jeg løber lige tilbage, så kommer du løbende over til mig i stedet for. Okay, far, kommer du. Han må ikke lige gå hen og tale til dig først. Bare lige sige sådan en ting. Fordi de der på knapper. Eller snakke med at angribe dig. Hvordan kommer Så jeg det? skal bare lige sige noget. Feel the power Ej! of the dark side. Hvad laver du? Det var du, Held! Okay, kom så. Prøv at trykke på pil hen. Jeg bruger tastatur. Nå, ups, så ved jeg ikke. Prøv at se her. Your defeat is inevitable. Vent lige, jeg skifter lige hurtigt over til controller. Wow, mener du det? Så løber jeg bare rundt om dig imens. Hvad var det der? Din mand skifter automatisk sådan, så han kan... Det var... Oh. I got my ass on you. Men jeg har faktisk en ting, hvis vi prøver. Hvis vi begge to bruger vores combo, altså, du ved, den øverste af de tre angreb, ikke? Hvis vi bruger den samtidig på hinanden, så tror jeg, vi kommer i den der battle igen, vi gjorde på et tidspunkt før. Skal vi ikke prøve det? Jeg var med to slik. Der er nogle douchebag, der har taget den. Power. Nå, jeg kan jo ikke bruge min controller. Okay, er du klar? Du skal bruge din øverste combo, okay? Okay. Er du klar? Vi bruger den om 3, 3, 2, 1, nu! Okay, det virkede ikke helt. Hey, prøv at slå på mig nu. Jeg ved godt, det ikke virker. Haha! Don't make Du er me parat nede. destroy. Okay, du må godt gå hen og tage noget liv, så kæmper vi. Okay. Alright. Du må hellere løbe, ellers så rammer jeg dig måske. See ya, daddy. Nej, for langsomt. Fuck dig. Feel the power of the dark Så tager jeg også den anden nu, når jeg er i gang. Ej, jeg sidder først. Eller gør du, hvad nu hvis jeg tager den? Nej, you are too fat, Jeg bitch. er for langsom, jeg er ikke fed. Okay, are you ready? I have you now. Åh, Hvad sker der? der skete det. Only one has taught you Hvad well. sker der? It is Det er mega sygt det der. exist. Jeg
Jeg kan ikke komme op. Der er Jeg Fred, slår der bare sidder lige fast. ud. Der er Fred, der sidder fast. Har jeg ikke nogen kloner til at hjælpe op eller sådan? Kloner. Det er virkelig... Hvad fanden er du? Jeg er på vej op. I'm coming, I'm coming. Ah! It Bitch. is the power of the Force. How you doing? What are you doing? Ah, hvor blev du ikke? Ja. Au! Round draw. Hvad? Nej! Så det kommer lang tid! Fuck det! Nej! Jeg får en chance til. Fuck, så er det sidste. Dam. Hvem mindre jeg kan løbe? Ah, det sker ikke, mand. Run, bitch, run! Det var nederen, det der. Jeg havde så meget nakket der. Ej, hvor fedt egentlig. Jeg har en ekstra chance. Fuck det. Det her bliver afgørende. Det gode mod det mørke. Det Ketchup lyse mod mod remouladen. Det blå mod det røde. Eller det grønne mod det røde. PlayStation mod Xbox. Alle de der ting. Nej, PC mod PC. Det ved jeg godt, men altså nu snakkede jeg bare om modsætninger, ikke? Ja. Lad mig så afslutte det her. No! Now I'm gonna get over to you, and then after that I'm gonna go out to the chapel. No! No defense. Nej, ikke igen! Ah! Hvorfor virker det hver gang for dig? Throw away your potential. Hvor er du? Distance. Lille bitch. Must protect. Lille Jedi bitch. Good! Hey, fedt. Min kvæling kan jo bare slå det tilbage igen. This will cut you down. Det gjorde det jo. Så sik, jeg kommer lige tilbage. Tror du skal have noget liv, var? The power of the dark side. Bitch. Okay, jeg bliver på, hvis jeg er dig nu. Jeg kan godt falde ud over kanten. Hvor er du? Ja. You chose this path. You chose this path. Det er jeg blevet opdraget til. This Men is det var der jo ikke til at opdrage mig, så... Fuck ja! Who's your daddy? Okay. Hvorfor rammer jeg aldrig med den der? Au! dare. Ah! Yeah! Ah, Pis! sådan! Hvis I synes det her det var lige så fedt som mig, så subscribe og like, og ellers så ses vi næste gang. Vi ses. Peace.